Ugens med Jonas. Ugens er tilbage, og jeg har glædet mig helt vildt. Det er programmet, hvor jeg har fundet nogle historier, som jeg synes, vi skal se på sammen. Så lad os bare komme i gang. Ugens herværk. Kender du ham her? Det er den svenske fodboldspiller Zlatan Ibrahimovic. Han er så stor en stjerne, at han har fået en statue af sig selv i den svenske by Malmø i oktober sidste år. Og den blev hyldet af rigtig mange mennesker. Men nu bliver statuen ikke rigtig hyldet. Den bliver udsat for hærværk. Først fik den hældt en masse maling ud over sig. Så var der nogen, der satte ild til den. Så kom der nogle hadefulde beskeder på statuen. Og så blev begge fødder forsøgt skåret af. Nogen klippede også næsen af, og han fik sølvmaling i ansigtet. En tå fra den venstre fod manglede også. Og i søndags blev statuen af Zlatan væltet. Og nu tænker du sikkert, hvorfor sker det her lige? Malmø har haft rigtig stor betydning for Zlatan. Det var her, han fik sin første fodboldstøvle, og det var her, han startede med at spille fodbold. Det var også her, han blev professionel, og det var også her, han fik sit helt store gennembrud. Men en måned efter statuen kom op, skete det her. Han har nemlig købt sig ind i Stockholm-klubben Hammarby IF. Det er ikke hvilken som helst klub. Det er ærkerivalerne til Malmø. Det gjorde Malmø-fansene rasende. De mener, han skylder klubben alt, fordi det var her, han startede. Og nu havde rigtig mange den statue, der er kommet op. Zlatan siger, at han slet ikke har set noget af det her, men det tror jeg ikke på. Ugens influencer-drama. Overalt på mine sociale medier, der bliver Fie Larsen ved med at dukke op. Og det er også det, vi skal tale om nu. For på hendes Instagram kan man se, hun er i gang med at få fjernet sine tatoveringer. Så har hun lige fået lavet et nyt tandsæt. Hun fik også et par nye bryster, en fedtsugning. Og så fik hun også lavet en ny numse. Jeg skal på ingen måde blande mig i, hvad Fie Larsen får lavet. Det er hendes egen beslutning, hvad hun vælger at få lavet ved sin krop. Men det, som mange diskuterer lige nu, det er, at hun begyndt at reklamere for plastikkirurgi. På Instagram-profilen giver hun sine følgere mulighed for at spare penge på plastikkirurgi, eller ligefrem vinde et indgreb. Det har fået mange til at diskutere, om det er ok, at Fie Larsen reklamerer for det, fordi der er mange unge, der følger med i hendes liv. Stephanie Gekko fra Familien fra Bryggen, hun har delt et billede på sin egen Instagram-profil, hvor hun siger, at det er ærgerligt, at så mange influencer de deler billeder af skønhedsoperationer og også reklamerer for det. En influencer er en person med mange følgere. De tjener ofte penge på at lave reklamer for virksomheder, som skal påvirke andre til at købe virksomhedens produkter. Og blogger Nikita Klæstrup, hun synes også, det er at tage overhånd med alle de her reklamer og posts om skønhedsindgreb. Fie Larsen, hun mener ikke, det er noget problem overhovedet. For hende der er det vigtigt, at man kan følge med i hendes liv. Der er altså rigtig mange mennesker, der har en holdning til det her. Og hvis du har lyst til at sige, hvad du mener, så kan du også kommentere lige nu. Justin Bieber, han er tilbage efter en lang pause. Han har nemlig fortalt, hvor hårdt det har været at blive en kæmpe stjerne i en meget tidlig alder. Det store pres betød, at Justin Bieber har kæmpet med angst og depression. Og i 2017 måtte han aflyse den sidste del af sin verdensturné, Purpose World Tour. Han har åbent fortalt på sin Instagram, hvordan han har det, og han har også delt billeder, hvor han har været til en terapeut, der skulle hjælpe ham med depression og negative tanker. Flere har rost Justin Bieber for at tale åben om sit forløb og bryde det her tabu. Det er næsten 5 år siden, du har hørt Justin Bieber udgive sange selv som de her. Han har lavet sange med Ed Sheeran og Billie Eilish. We at a party we don't wanna be at. I'm the bad guy. Whoa. Men nu, der har han lige udgivet sangen Yummy. Yeah, you got that yummy, yum, the yummy, yum, the yummy, yummy. Sangen den fløj direkte ind på andenpladsen på Apple Music og Spotify og blev streamet over 5 millioner gange, da den kom ud. Så Justin Bieber, velkommen tilbage. Udsvarklip. På en skole i Schweiz. Var det, ja. Der er ret mange bud på, hvordan en ræv lyder. Kan du møde her, tykker med? Du har en meget. For lige før weekenden, der droppede. Ej! Oh my god. Den er jo kæmpe, mand. Det her, det var Ugens med Jonas, og i næste uge, der er det Ugens med Anna Lind. Og hvis du har en nyhed, som du synes, hun skal tage med, så kommenter den lige her.